velkommen til argumentationsteam, hvor at det i dag skal handle om nye fund på, at julemanden faktisk kan eksistere. I dag har vi fået professor Sager ind i studiet, som er astrofysiker på Københavns Universitet, og han vil i dag fortælle os om det nye fantastiske fund, som gør konspirationsteorien om julemanden sand. Goddag og velkommen, professor Sager. Goddag, tak for at komme. Selv tak. Der er jo mange, der mener, at det ikke er muligt for julemanderne rundt til de 108 millioner kristne børn, som der nu her findes. Men du har jo i samarbejde med NASA fundet nye bevisførelse, for at det kan lade sig gøre. Men er det ikke korrekt, at det er ret usandsynligt for julemanden at kunne nå ud til alle de her børn på kun 24 timer? Du har ret. 24 timer er slet ikke nok. Men du skal tage beregning, at hvis du rejser med uret rundt om jorden, så vil tidszonerne gøre, at et døgn vil svare til 31 timer. Så det giver julemanden en lille fordel. Okay, men 31 timer, det er stadig ikke nok timer til at nå rundt til så mange husstande. Da det kun er kristne børn, der tror på julemanden, er det kun ca. 108 millioner eller husstande, som julemanden skal nå ud til. Det vil sige, at julemanden skal flyve med 1000 km i sekundet. Og det kan han ifølge Einsteins teori godt opnå, da Einstein fastslog, at partikler kan nå lysets hastighed, og det er 300.000 km i sekundet. Og da mennesker har bygget partikler i bund og grund, så vil det sige, at mennesket har muligheden for at opnå lysets hastighed, altså 300.000 km i sekundet. Men ved sådan en høj hastighed vil luftmodstanden i vores atmosfære så ikke gøre, at julemanden simpelthen vil brænde op? Ja, det skulle man tro, men grundet en ny fantastisk opdagelse fra NASA's side, så er der blevet fundet et nyt stof, der hedder SBCN, som står for Super Black Carbon Nanotubes. Dette stof det har den egenskab at absorbere 99,5% af ultraviolet og synligt lys. Det vil sige, at julemanden er usynlig, og grundet det menneskelige øje opfanger refleksioner af det synlige lys, så kan vi ikke se ham. Det er netop derfor, vi ikke kan nå at få fotografere af ham, eller fange ham på andre måder, da kameraet heller ikke kan se dette lys. Dette materiale absorberer alt lys, og det vil sige, at materialet er så sort og så godt varmeledende, at det med, at du mener, at luftmodstanden har den store varmestyrke, det vil det her materiale afvære, så at han kan nå at blive afkølet, og der ikke vil ske noget med. Ja, men der fik vi jo lige to fluer med, som man siger. Der fik vi både lige, hvorfor vi kan se ham, men også hvorfor han så kan modstå den her hvorfor han ikke er ekstremt varm, præcis. Men hvordan kan han overhovedet flyve? Altså, grunden til, at julemanden kan flyve, det er, at der er blevet bevist af teleskoper i rummet, at de har opfanget, at man har fundet noget, der hedder vakuumenergi. Det er energi med så lav joule, at det er negativt. Det er 10 minus 15 joule minus, altså. Det vil sige, at denne joule, den gør, at den ophæver tyngdekraft. Altså, der er ingen energi, der er altså minusenergi. Det vil faktisk sige, at en masse vejer mindre, end den gør uden vægt. Det er lidt svært at forstå. Men du kan tage det som, at det findes ude i universet, når stjerner bliver dannet, fordi der skal være et grundlag for det. Da jorden er en del af universet, så må vi jo så også sige, at vakuumenergi må være tilgængelig på jorden, da det er i universet. Den her vakuumenergi, den gør det muligt for julemanden at have alle sine tons af gaver med, når han skal ud til børnene. Fordi det vil ikke veje noget for ham, og det er også derfor, han kan flyve. Så det, du siger, det er altså, at os voksne mennesker, vi har simpelthen været for hurtige til at dømme den her teori, og at børnene faktisk har ret i, at julemanden findes. Men altså, man kan også sige, at det er jo også børnene, som holder sådan julemanden i live ved at tro på, at han faktisk kan komme med alle de her gaver på netop juleaften. Men hvordan skelner han så mellem de her artige og uartige børn? Altså, julemanden kan skelne mellem artige og uartige børn ved hjælp af et magnetfelt. Et magnetfelt? Jamen, hvordan det? Ja, et magnetfelt. For et magnetfelt skal finde sted, skal der være et jern, og der skal være en plus og en minus på. Vi ved med nutidens forskning, at blod indeholder jern, og vi kan derfor konkludere, at der i hjernens kredsløb er blod, og derfor vil der være et magnetfelt. Julemanden kan, da han er bosat på Nordpolen, måle alle magnetfelter, da han selv er neutral.
Han kan derved registrere, hvor stort anslag de forskellige børns hjerner giver, eftersom uartige tanker de har en masse tankegang og stress, og derfor kan han se, at der, hvor der er et stort magnetfelt, der er der uartige barn, og han kan derfor skelne mellem uartige og artige. Ja, det lyder jo som et godt udviklet system, men jeg er dog stadig ikke helt overbevist, fordi at det kan godt være, at han kan skelne mellem de her artige og uartige børn, men hvordan skulle han så kunne nå at producere alle de her gaver? Det er faktisk et rigtig godt argument. Julemand har altid medhjælpere, så han er ikke alene i processen om at producere gaverne. Vi antager, at han skal nå ud til de 108 millioner husstande med gennemsnitligt 3,5 barn per familie eller sådan noget lignende. Altså skal han nå resultatet på 364 dage. Altså derfor nå at lave 378 millioner gaver. Hvis han har omtrent 2.000 medhjælpere, og de alle arbejder på et 12-timers skift, altså 1.000 om dagen og 1.000 om natten, vil de skulle producere bare en gave hver 1,5 minut. Det vil sagtens kunne lade sig gøre, da vi antager, at der er en masse maskiner, som kunne hjælpe med at producere flere end det. Okay, men så ud fra alle de her argumenter omkring sådan hastighed, synlighed, tid, flyveegenskaber og gaveproduktion, vil du så sige, at du siger, at Julemand findes? Nej, der har du misforstået. Det her det er ikke argumentationer for, at han findes. Det er argumentationer for, at han kan findes. Det vil sige, at universet har de rette elementer for, at der kan være en lignende eksistens, for at der er en person, der kan nå det her. Du kan nærmest sige myten, at vi bekræfter den, at det kan lade sig gøre, men ikke at det gør. Okay, så det vil sige, at du har nu argumenteret for, at han kan faktisk findes ved hjælp af alle de her. Han kan findes, men ingen ved, at man gør det. Nej. Men du skal mange tak, fordi du kom. Selv tak.